Nå, nu nede på 1400. Nej, jeg har det faktisk meget fint med, at jeg ikke bruger noget ekko over 2 år. Det er selvfølgelig rigtig samme liv hver dag. Men til gengæld, jeg har ikke den der brugtur, hvor jeg kommer helt ud af brugt og skal ligge i sengen 2 dage og sådan noget. Jeg skal gå en halv uge, før jeg er frisk igen. Det har jeg ikke. Det er jo det, når man er så fuld. Man bruger sig så fuld. Man kan ikke bare sådan, man kan ikke trykke på en knap, og så være ædru. Hvis der sker et eller andet mærkeligt. Yes, det er jo kun mig. Det kan være, at jeg står i en situation, og der er nogle andre mennesker, der har brug for noget hjælp. Noget ulykke eller mærkeligt. Og så står jeg der og kanonhamrende stiv. Hvad mig selv, der kommer til skade. Det er ikke sikkert, det er min skyld. Ja, jeg kommer i ulykke, så det kan jo godt. Et eller andet en fuld mand på knaller kan jo godt køre ind i mig. Selvom jeg er fuld, jeg går ind fortorvet og sådan noget. Så. Det kan jo ikke være min skyld, jo. Gider at se så langt den her, så må man jo bare springe videoen over. Selvfølgelig, der kommer så nogle ekstra videoer. Kunne jeg have lavet 6 andre spil. Jeg synes jo, den der er jo lidt sjov. Og jeg skal kigge på den 2 timer, så timer og 3 kvarter. Og den lyser ikke. Batteriet lyser ikke rødt endnu. Så det er nok tæt på. Det ved jeg ikke. Nu har jeg altså spillet så langt. Jeg har snart lavet 800 spil nu. Så lad os da den få ned på 0. Måske 50-100 spil før det der er mere, det kan jeg ikke huske. Men når den der aftur er nede på 0, så er det 1000 spil. Og den kører bare derude af selv, så man skal ikke gøre noget, man skal bare sidde klog. Men der er det god på den måde, man kan sidde skidefuld og bare på auto og sidde og kigge. Man skal ikke klikke på noget hele tiden. Nede på 8.000 snart. Det var det, jeg startede med. Ja,
Yes. Den er nede på 1000. Og jeg er ikke sikker, at jeg kan nå nede på 0 spil på auto. Men lige pludselig går den amok, og så giver den rigtig godt en periode. Det gør de nogle gange, det er jo sjældent. Det skete på den der Rispin Reno. Lavet sådan et gevindspray. Hvis man bare vandt et smule at trække, kan tage træk. Det er jo så bare 1 ud af 1000 gange, den er sådan. Nej, det gør man altså ikke, når man så spiller. Spiller automatisk rigtig penge, og man bare går ind 3-4-5 gange på en aften på forskellige, og så bare rammer sådan nogle spilautomater, der bare giver os en masse gevinster. Det gør man desværre ikke. Det gør man det helt sjældent gang med. Og det er jo det, man husker. At man har haft en skide sjov aften, hvor man bare har vundet en masse. Skal have råd til at tabe de penge, man sender ind der. Ellers skal man ikke spille. Det skal selvfølgelig ikke være nogen penge, man skal bruge til regning og mad. Ja, det skal man have, og man skal også have nogle ekstra penge til opsparing. Så. Og så skal man også gøre op med sig selv, hvor mange penge vil man leve med at tabe. Skal man så spille med 1 krone per spil, eller hvad man spiller? 5 kroner på spil, eller 10 kroner. Det må man sådan gøre op med sig selv. Altså 10 kroner på spil, 600 spil i timen, det er altså 6.000 kroner i timen, man skal sætte. Så det kan man godt vende tab til 5.000 på en time. Så. Og hvis det er 5 kroner på spin, jamen så er det bare det halve, så er det 5 kroner gange 600 til 3.000. Så kan man også tabe 2.000 på en time. Det er altså det er for mange penge, altså. Og 1 krone, det er 600 timer, 600 spin, der kan man altså også tabe 400-500. Der er mange penge at tabe 500 på en time med lav indsats. Det kan man godt. Yes, det er 600 spil med 1 krone, og så man, hvor man ikke vinder så meget, hvor man kun vinder 200 kroner. På alle de gevinster der. Så jeg tror, vi tabte 400. Så sådan 300-400 timer kan man altså godt tabe. Det er jo så mange penge på 2-3 timer. Det kan jo være over 1000 kroner. Så det kan man altså godt tabe 1000 kroner på 3 timer. Med 1 krone. Det er det, folk ikke synes, at de kan forstå. Det kan man også gøre på 2 timer. Det er jo 600 spin i timen og gange 2 til 1200. Men altså skal det også gå virkelig dårligt. Det gør det altså også nogle gange. Nogle gange vinder man altså bare ikke. Så. Yes, og så hvis man sidder og småfugler på stedet, nej nu vil jeg fandme vinde. Og så fortsætter man bare. Så kæmpe taber, mand.
Nej, det er jo derfor, man skal skifte spilleautomater, når man bare sidder der, jeg ikke vinder en skid. Så skal man altså stå og skifte til en anden der. Så er det på 600. Så simpelthen tab for, jeg ved ikke, hvor han er oppe på 29, næsten 3000. Ned på 26. Så har fået mange af de der på 50-100, ikke lige nu her det sidste. Det er altså ikke nok til at... Det er ikke nok til at... Ja, sætte dem. Der 50-100, så var der ikke 12 spil. Jeg tror, det var sådan, jeg fik. Og så kiggede jeg, og så var der 11 spil tilbage. Yes, jeg tror, jeg får den 12 der på sidst. Jeg har ikke vundet noget i lang tid. Det gjorde jeg så ikke. Det er en 6,5 pil opad, eller en 7'er, en lille 7'er. Den er god, den er super. Det tror jeg godt, jeg vil. Det er sådan lidt ældre, men den er så meget sjov. Jeg tror også, den er mega kendt. Så ej, det er en 7'er. En lille 7'er. Det er en af de gode. Den er meget sjov med det der, de messer og... Men det kunne de godt lave en moderne version. Og lave den mere grafisk, men hvorfor skulle de gøre det? Det er jo en klassiker, det er sikkert en klassiker den her. Rigtig mange kender. Det er sådan grov set fra mig. Mega langsom. Så ikke mega langsom, den er langsom. 3 gange, der er 10 der. Men jeg har kun 30 GB data om måneden på det her. På min trådløse USB dongle. Jeg har altså ikke siddet og se Netflix 10 timer om dagen på det, så... Den
skal der nok trække noget data også, det her. Det er online slot, jeg ved ikke, hvor meget data noget må den gøre. Ej, det der med at se 10 timer, 5 timer Netflix om dagen, det kan man i hvert fald ikke på 30 GB. Så. Det er jo nok mere end gigabyte i timen. Mindst, tror jeg. Men jeg skal have sådan en trådløs bredbånd, så 4G med 1000 GB. Det koster så 400 måneder, tror jeg. Det kan jeg ikke, før jeg er færdig med det her gæld for noget. Og så skal jeg sådan en Chromebook, der kan holde strøm mega mange timer, helst 20 timer eller sådan noget. Den kunne jeg bruge til at uploade til YouTube. Og se Netflix på, selvfølgelig. Og gå på netbank og internet og sådan ting. Så. Selvfølgelig ikke til at spille på. Det kan da godt være, at man kan spille en lille smule. Jeg kan jo ikke spille de her spilautomater, kan man nok spille på. Der er nogle simple spil på Steam. Sådan noget ligesom Prison Architect og... og den der... med bilfabrikken, jeg spiller. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Det er den der med bilfabrikken, jeg har. Den kan nok også køre på en bil. Jeg tror også, at Minecraft kan køre på en bil. Det spiller jeg ikke. Jeg har ikke noget mod det der spil Fortnite. Så det kan også være lige at skulle sætte mig ind i, det er jo sindssygt populært. Blandt børn og unge er det også. Jeg er 20 år på spillet, så det er ikke fordi, jeg ikke kan lide det, så. Jeg har ikke spillet så meget, det virker bare sådan så overdrevet, at der er så mange, der spiller det. Jeg er ligesom Counter-Strike, jeg spiller heller ikke Counter-Strike. Jeg spiller heller ikke FIFA, jeg spiller ikke de der sportsspil. Så... Yes, 250 tilbage. Men det er ikke sådan, man spiller spilautomater, ved at bare sidde og vente og se en saldo på ned på 0. Det gør det jo altid, det er nok, hvis man ikke spiller. Jeg gør det bare for sjov skyld nu. Nej, den kom ikke. Den på 1000 og 2500. Heller ikke 15 spænd. Det er også meget godt. Der er 60 spil tilbage. Jeg skal på auto, men der er kun 11 spil, så det når jeg ikke for ned på noget. Så skal vi have den der 10 free spil. Så det er slut.